I denne video vil jeg vise dig, hvor nemt det er at logge data til Pascos trådløse sensorer. Hver sensor har en indbygget hukommelse, der kan bruges til langvarige målinger. I dette tilfælde vil jeg bruge en trådløs temperatursensor og en lille kop vand, som vi vil placere i en fryser og se, hvad der sker med temperaturen, når vi fryser vandet. Her kan vi opsætte begge i Capstone og SparkView, men i dette tilfælde bruger vi SparkView. Jeg går ikke ind, som vi plejer at gøre i sensordata, men jeg går ind i ekstern logning. Og så skal jeg tænde for sensoren, så den bliver synlig i programmet, og så kan jeg forbinde den trådløst. Nu etableres der en trådløs forbindelse mellem PC og sensor. Jeg får et nyt billede, og jeg opsætter min dataindsamling. Jeg vil bruge en trådløs temperatursensor, som er tændt. Som standard er målefrekvensen indstillet til 2 Hz. Nu vil jeg ikke måle så ofte, både fordi jeg ikke vil have så mange datapunkter, men også fordi jeg ikke vil bruge hukommelse og batteri for tidligt. Hvis jeg vælger 30 sekunder, kan jeg måle i op til 19 dage. Og det burde være nok. Vi kan også udsætte målingen, hvis vi ønsker det. For eksempel, hvis vi vil transportere sensoren til et sted, før vi starter målingen. Men til det her forsøg har jeg ikke brug for det, så jeg bekræfter bare med OK. Nu har sensoren startet dataindsamlingen, og jeg kan placere temperatursensoren i den lille kop med vand og sætte ind i fryseren. Og på den måde kan jeg både låse SparkView og PC'en for resten, eller bruge den til andre opgaver. Der er gået lidt over 3 timer, og vi skal hente vores data tilbage til computeren. Nu går jeg bare ind i sensordataene, som vi plejer at gøre. Og så trykker jeg på knappen på selve sensoren for at forbinde den. Og så får vi en besked om, at vi forbinder til en sensor med loggede data. Så får vi et par forskellige valg. Vi kan slette efter download eller fortryde, eller vi kan slette data eller downloade data. Jeg vælger at downloade mine data. Og jeg vil have en grafisk præsentation. Nu bliver dataene downloadet, og vi ser, at vi får en flot temperaturkurve. Her er starten, hvor vi startede ved ca. 20 grader, og så faldt temperaturen, før vandet begyndte at fryse. Og temperaturen er perfekt på 0 grader, før man igen ser, at temperaturen falder ned til minus 20 grader. Nu er x-aksen lidt upraktisk, fordi vi gerne vil se, måske ikke sekundærer, men timer. Og så kan jeg simpelthen ændre det til timer. Og så ser vi, at frysefasen gik fra omkring 0,4 timer op til 1,8, næsten 2 timer. Og så fortsætter temperaturen med at falde.